Jeg kalder dem her for rispapir dumplings. Den her version, den kan både steges og den kan dampes, og jeg laver begge dele i videoen her, og jeg kan virkelig anbefale, at man prøver begge dele, for det giver virkelig to forskellige konsistenser på de her dumplings, og fyldet det er bare så lækkert. Det første, jeg forklarer, det er at få revet mine gulerødder. Jeg skærer spidskål ud i tynde strimler, jeg skærer også løg ud i tynde strimler, jeg presser min hvidløg, og så kan jeg så også anbefale at komme forslag i. Det gør jeg ikke lige her i videoen, men det gør jeg ellers normalt, når jeg laver det her fyld. Så to bund forslag kan man altså også godt komme i og bare lige hakke det. Kom alle grøntsagerne i en stor gryde sammen med olie og få stegt grøntsagerne, indtil de er bløde. De skal endelig ikke tage farve. Kom grøntsagerne i en skål herefter og stil dem på køl, så de kan afkøle helt. Og herefter, når de er afkølet, tag dem ud af køleskabet, kom soja i, brun farin og hakket kyllingekød. Jeg bruger Maggi Aroma som min soja i dag. Det er en smagsforstærker, og det giver altså bare en rigtig god smag i fyldet her. Man kan selvfølgelig også godt bruge andre sojaer. Bare husk på, at nogle sojaer er meget salte. Få rørt farsen godt sammen. Herefter er det tid til at få rullet en masse dumplings. Så en gang fyldt på lidt vådt rispapir. Jeg har et fad med koldt vand i, og jeg lader bare lige rispapiret ligge i 2 sekunder. Det skal ikke blive blødt eller noget. Det skal nok blive blødt, når det kommer på bordet og ligge. Og blive blødt med tiden, så bare lige 2 sekunder og tage papiret op. Jeg viser i videoen her, hvordan jeg folder dem. Og når man er lidt mere klar på det, så anbefaler jeg, at man dypper 3 papirer en af gangen selvfølgelig. Men så man lægger 3 papirer op og kommer en skefuld fyldt på hver, så kan man lave de her dumplings meget hurtigere. Hvis rispapiret ikke lige er blevet blødt nok, når man er klar til at rulle, så bare lige vent nogle ekstra sekunder. Det skal nok blive blødt. Opskriften her giver 60 små rispapir dumplings. Og det lyder så meget, men de kan altså sagtens gemmes nogle dage i køleskabet, efter de er helt færdiglavet, både de stegte og de dampede. Og når man så gerne vil nyde dem igen, hvis man ikke har noget at spise til melle, så kan man dampe de dampede igen, eller man kan stege dem, og de stegte, dem steger man også bare på en pande igen. De dampede her, dem kommer i en bambusdamper sammen med noget bagepapir. Lad dem endelig ikke ligge op ad hinanden, for de bliver ret klister. Og jeg laver dem i 3 lag, så jeg kan lave en hel del på en gang. Det kommer op på en gryde med kogende vand, og så ellers bare damp dem i 16 minutter, fik min, så er mit fyld færdigt. Jeg anbefaler at tjekke en undervejs, så man er sikker på, at fyldet indeni er færdigt. De stegte skal bare på en god, varm pande. Jeg havde min på middelhøj varm, og så er det bare at stege dem i olie, indtil de er gode gyldne på begge sider. Her så er de her dumplings klar til servering. Jeg gør det, at jeg rører noget af den her Maggi aroma op sammen med noget hjemmelavet chiliolie, og det kommer jeg på oven på mine dumplings, men det er så lækkert som dip. Og hvis man laver den som dip, så kan jeg også anbefale at komme hakket peanuts i, eller ristet sesamfrø, og eventuelt foreslår jeg, det smager virkelig, virkelig godt. Jeg håber, I prøver dem her. Og som tilbehør, der kan man sagtens bare nyde ris til, eller f.eks. en lækker kålsalat. Prøv det med.